Halløj søskende, det er søndag den 25. januar, og min tur til at lave en video til jer. Søndag bliver meget tit sådan en dag, hvor man ikke rigtig gider at lave noget, og man har egentlig mest lyst til bare at sidde og spise nogle pandekager, men der er bare også nogle ting, der skal ordnes, såsom at vaske tøj og tage opvasken i køkkenet og alt sådan noget i den stil. Samtidig med, at jeg jo så også skal have lavet den her video. Og så var det, jeg tænkte, hvorfor ikke slå dem sammen, lave min video, mens jeg laver de her ting, jeg skal have ordnet alligevel. Så lad os se at komme i gang. Hvad stiller jeg lige op med den her skjorte? Den grå og så en hvid krave. Ja. Ja. Så gik den dag også, men når jeg klarede alt det, jeg skulle. Jeg tænkte, at du, lillebror, blev en lille smule overrasket fredags over, hvor svært det egentlig var at spise en citron. Men nu må du se, om du kan få brugt den sidste citron til et eller andet spændende på fredag. Men indtil næste gang, så må I have det godt, og so long.